velkommen tilbage. Jeg er nødt til at slukke kameraet hurtigt, fordi der det var ved at dø, den blinkede batteriet, så med vi er nu tilbage nu her, men så optaget med, med DJI-kamera her. Vi har tilbage i Malaga her. Det er det der SAS-fly, jeg skulle have været med her til København. Nej, det er til Stockholm. Der er SAS til Flot, så ind til København også. Men vi er ikke mere kamera. Det var sådan en mening at bare flyve tilbage til København. Jeg tænker lige at flytte mit DJI-kamera her. Så kan jeg lige slukke, så slukker jeg det her, det åndssvage at optage dobbelt-dobbelt. Slukker vi det her. Det er så to dele. Det her må lige slukke skærmen her, fordi vi skal spare på hver drupstrøm. Men nu bliver det lidt rodet, for nu har to dele video på den her. Så går vi tilbage, og så har vi del 6 af JVC-video. Og så muligvis del 7 kan jo så blive den her, når det kamera dør, inden vi lander måske. Så lad os nu se. Nej, det er den SAS-maskine til til Stockholm Arlanda. Så man, den skal lige flyve hele vejen rundt og så lande her. Men vi nåede altså til Kreta. Nej, det gjorde vi ikke, men nåede til det der Melilla. Men det er altså ikke samme fly, og jeg undrer mig, hvorfor den fløj så hurtigt igen. Det er ikke det samme fly, den har en anden registrering, den her. Den hedder EC LQV. EC LQV hedder den her, fra Melilla til Malaga. Og den anden hedder EC LRV. LCRV. Yes, jeg tror, jeg må lige gå ud af 3D-view. Der er nogle problemer her. Og tilbage til 3D. Nå, den er så bare ved at lande her. Hvad siger strømmen? Strømmen er rød, men blinker ikke. Det er godt nok. Nu se kameraet her. Nej, når den blinker, så er der sådan 3-4-5 minutter strøm tilbage. Men der er også lige fået 20 minutter. Så jeg ved, at man kan ikke se så meget med det andet DJI der. Så er vi tilbage til Malaga. Ej, jeg synes, det var åndssvagt at flyve, men så må jeg tage en klokke af 8 aften, så må jeg lade kameraet op en time. Så jeg kan filme en afgang, ellers så jeg synes, det er for åndssvagt at simpelthen bare flyve mod København. Yes, den taxa er så tilbage her. Men lad os bare filme det, hvis vi kan det, at den lige kører på plads. Så den kører på plads et eller andet sted her. Så er vi tilbage her, så skal vi have en, men det var meget sjovt at lige have en meget hurtig tur til Melilla. Jeg skal huske at gøre, at kommer tilbage til Malaga, så skal jeg tilbage dertil. Yes, den kører ind her. Den kører ind der og parkerer et eller andet sted her. Skål. Jeg må lige tjekke, strømmen blinker ikke endnu, fint nok. Yes, den holder sig her, skal vi sige, at vi er ankommet. Den
kører simpelthen ind der holder. Hvis det var en lille sviptur til den spanske koloni Melilla. Og så skal vi simpelthen åbne den her. Vi skal videre jo. Malaga Costa del Sol Airport kl. 19.55. Har faktisk den der SAS maskine SK5 et eller andet der. Det er vores fly her. Yes, vi har. Skal vi simpelthen bare flyve tilbage til Kastrup? Altså, vi har et SAS fly her klokken 20.10. Så skal vi lige hurtigt have noget strøm på. Yes, så skal vi lige have noget strøm på hurtigt. Og så laver jeg en Malaga-video på den her.